Den 9. COP-møde om biodiversitet kunne næsten ikke komme på et bedre tidspunkt. I de sidste uger er der blevet sagt og skrevet meget om biobrændstof. Og lad det være helt klart. Biobrændstof må ikke produceres på bekostning af biodiversitet. Lige nu behandler vi jo kommissionens forslag til direktiv, der skal fremme brugen af vedvarende energi, deriblandt biobrændstof. Parlamentet skal sørge for at sætte strenge kriterier for den miljømæssige bæredygtighed ved fremstillingen af det brændstof. Vi opnår ikke noget i kamp med den globale opvarmning, hvis vi reducerer udledningen af CO2 fra biler og samtidig øger udledningen af CO2, fordi vi fælder skov og planter til benzin og dermed frigør store mængder CO2 fra jordbunden. Mødet i Bonn bliver en oplagt mulighed for at understrege vigtigheden af, at produktionen af biobrændstof skal kædes sammen med bæredygtighedskrav i EU og uden for EU. I 2002 forpligtede parterne sig til kraftigt at reducere tabet af biodiversitet inden 2010 på det globale, regionale og nationale plan. Det er vigtigt, at parterne fortsat arbejder for det mål. De Forenede Nationers konvention om den biologiske mangfoldighed er den globale ramme for beskyttelsen af biodiversiteten. Desværre ender mange internationale aftaler med den laveste fællesnævner. Det er ikke acceptabelt, når det kommer til beskyttelse af naturen. EU skal sætte høje standarder for sig selv og prøve at hæve de internationale aftaler. Når det kommer til beskyttelsen af biodiversitet, skal også EU gøre det bedre. Lige nu siger vi samtidig et og gør noget andet. Det kan svække vores troværdighed. Alligevel skal kommissionen og medlemslandene presse på for at få styrket beskyttelsen af biodiversiteten, især i skov- og landbrugsområder, da disse områder er specielt udsatte, nu hvor der bliver produceret mere og mere biobrændstof. Hvordan sikrer vi, at det ikke bliver et enten eller, når det kommer til biodiversitet og biobrændstof? Det gør vi ved at stille strenge krav, så er det måske muligt at få begge dele. COP9 skal være med til at sikre dette.